lave med den bil? Du har rykket bilen ud i kastdelen. Der er op med at ødelægge din bil. Det er ikke min bil. Lige her. Det er op, Kjerna. Det er ødelagt min. Nej, heller ikke. Det er fordi, jeg jeg har kæmpe vandforbrugere nede, når de aldrig stod over vandet eller. Hvad? Ja. Hvor kommer vandet ind? Det bliver pumpet op ned fra et beskidt flod der. Står der pisser? Har I fået vand nok nu, drenge? Det er aldrig fået ud af det. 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 Det er aldrig fået ud af det.